Ja, det er jo svært. Nej, jeg tænkte bare lige, at du sove lidt den. Og de virker også. Ja. Stop den igen. Han har tabt datteren, men det finder bare, der kommer. Åh, ja. Til at bare, jeg kan bare slet ikke finde det. Det er spændende, det er nice bare. Jeg elsker bare, faktisk. Ja, okay. Jeg hader det, man bliver sådan der for helt ondt i nakken. Ja. Har du fået din nakken også? Ja, når jeg sidder sådan der, man er kørende med sådan helt kroppen helt drejet over sædet. Men jeg prøver næsten rundt spejlene. Den er lige nogle gange lige... Og bare begynde på det, så der man det. Ja, jeg synes det er faktisk... Ja, det er ligesom at gøre jo. Ja, jeg synes det er... Når man har lært det, så er det jo... Også når man finder ud af, at man har lidt, at man har svært for det, så er det lige pludselig... Ja, for helvede, så bliver det en sport. Ja, så bliver det en sport, ikke? Så gør sport, det gør det sgu da, det er fedt, bare. Ja. Ja, det er 100. 100. Du får det der igen? Joy, hvad skal du have på den her? 100. Joy, jeg tror sgu ikke på det. Så kører vi over landet. Ja, skal vi gøre? Jo, det synes jeg også. Kan du få Thomas til at lave sådan en varm Jesper til at lave de der Windows 8, og han har dem liggende i gode versioner. 8,1 og 10, Windows 10, 8,1. Nå, altså kan til søn, tænker du? Nej, jeg bor lige herovre der på den anden vej. Jo. Hvis jeg snakker med ham før, ja, så gør jeg det, hvis jeg husker det selv. Så... Men vi er enige om, at vi giver de der penge til Thomas først. Ja, det har vi jo slået håndslag på. En aftale er en aftale. Og jo, jeg sagde... Bare lige han snakker om, og den er kørt det, Jo, men jeg trækker den bare ud, fordi at... Nej, fordi jeg ved, at så længe Keto han ikke kommer ind over, så vil jeg slet ikke overveje det. Nå, men Thomas tror det. Jo, men jeg skal ligesom høre fra Keto, at den her bil, den er altså i orden, den her. Og også, at Thomas han ikke tjener penge under bordet. Jo, men også, at Thomas han ikke kan tjene penge under bordet, så det var faktisk Tegne, der gjorde mig opmærksom på det her. Jamen, det gør han, når det gør han, det ved vi jo. Jamen, det er det, som jeg ikke vil have. Det er egentlig også godt et eller andet sted, men ikke sådan 10.000 eller sådan noget. Jamen, så skal jeg jo... Det er orden at lige at tjene en 50'er eller lige på 100, så man kan overleve, hvis det var det. Det synes jeg altså. Jo, det kan jeg forstå, men... Man burde ikke tjene penge på sine venner, altså. Og sådan noget op og gøre. Jeg kan sgu ind på, altså selvfølgelig... Der er jo nogle ting, der ikke er gratis, ikke? Jo, men det er også at bære det på skolen, det der ikke er selv. Jeg har bare aldrig, du ved, jeg kan sige, udnytte, du ved, mine venner til at score et eller andet. Og på den hele tiden. Til egen vinde. vinde. Det er jo ikke til kun til musik. Hvad for en tid? Den her telefon, og så kameraet, det bruger jeg jo på den bare. Er det ikke, hvor? Det er jo 900 kroner, den har taget kortet med styresystem. Ja, for den lægger af helvedes til kameraet. Ja, så du kan downloade den. Ja, det er pisse til. Så skal det ikke til, hvad? Så kan man da ikke tage 900 på en telefon, man. Nej, men han gør det jo. Ja, det er jo. Jeg tror bare, man ikke opdager det, propper den anden, det er det samme. Det ligger på den, det er jo mikro-SD. Ja. Men kan man ikke købe nyt, ikke? Der står, når du går ind, og så kan du vælge 32 GB ROM, som den downloader på det SD-kort, du sætter. Ja. Så er det der gram og sådan noget, der er mapperne og toppen, og det er sådan noget, det er klart nok.
Hvad sagde han, hvad sagde han så, da han havde pillet det ud? Ja. Det gjorde han jo ikke, da jeg skulle købe den, men det han gjorde det ikke. Ja. Det er smart. Ja, det er det. Også hvis det er noget, der gør til... Man ved det så op på den telefon. Det er mit telefon. Nå, det er sygt. Hvad fanden? Der er løbepæk lige for dig at bevæge sig. Min mor skal ikke noget i morgen, jeg fik ordnet lidt med nøglen. Jeg fik nøglen, eller? Ja. Nå, fedt, man. Fedt. Helvede. Så jeg håber bare, at hun også har fået fat i vores punkt fra Rasmus. Eller vores... Jeg har fundet kortene og punktene. Ja. Ja, for der er i hvert fald 22 på mit tid. De ikke kan, jeg kan man jo godt bruge. Jo. Nå, jeg har fået det... Nå, du har fået ret? Jo, selvfølgelig kan du. Det er ikke bare blevet givet over til Nå, men jeg ringede og fik det ud. Ja, hvis de har brugt det. Nå, du har det selv, det er bare din mors kort. Ja. Den var så mand. Hvad siger du? Det var mand og ven og... Du kan sgu ikke se mig. Det var sgu ikke præcis. Nej, men de holdt lyst, de skal lige med. Det var faktisk lang tid til, at han var også op med ham. Ja, eller sidde og tjekke et eller andet. Ja. Bare kører der landet, det får udgående også, og vi har med det her. Og her, ja. Vandskøen. Hvad fanden skulle vi egentlig her? Ja, hvad fanden er det for en sang? Så jeg står på en alpetop. Ja. Der er også lidt. Kommer der ikke en bil dernede? Nej, det var på. Ja. Det var på. Og Det er med skole. Så hvad fanden er på den opholdssted? Nå. er et nære sted. Ja, det er efterskole, det er det. Det har været. Ja. Der skal jo da have lavet noget terror. Ja. De skal ud af vores by. Nej, det behøver de ikke. Jo, de skal. Jo, de er også lige ude. Hvad siger du? De er også lige ude. Ja, men det er slet ikke Det er langt. godt nok. Det er slet ikke langt nok. Ja, jeg har slet ikke set dem. Nej. De er nogle sataner. Nu ser du det. Ja. Jeg siger mennesker alle steder. Ja, men det, nej, det er også kraftigt der. Jeg troede kraftigt, at der var en der store bukke, som husmå, det der Nej. røde skilt. Jeg så der sådan en bil, der kørte den vej. Det løb vinter penge, det er svært. Nå, du så en bil med rød løb der? Nej, jeg synes, jeg så røven af en bil. Men jeg synes også, jeg så noget. Jeg synes også, at det er oppe, og mine øjne, de sejler. Ja, Eller de bølger ind i den. det var et tegn på, at man Ja, man er skal brug. sgu lige træne sig op i at være vågen, ellers skal man lige begynde at tænke på at sove. Jo. Altså sådan bare det første efter 4-5-6 dage, da der blev på nyhedsvej. Det der var Det er du også vant til at være vågen. Det er jeg ikke nu. Nu er jeg vant til at sove hver dag, nu har jeg været vågen næsten 2-3. Det der var, De begynder at sejle rundt. Hva? det der var forkølet. Ja. Men hvad hedder, der er, fordi min næse også er stoppet, nej, også stoppet før. Det er for langt at holde tilbage, man. Det er grimt. Hvad siger du? Det er helt klart det. Ja. Det er stort. Det er bare at høre det bare. Eller bare, det må du selv om. Så er det, jeg har spottet nu. Så skal vi til bakken til det. Hvad skulle det? Til Varsel, hvis det var det, men det er der. Men nok ham der. Det må også have været en taxa, ikke? Jo. Jeg synes det ikke er så nøje. Men det har man. Det har man. Altså, det er jo klart, at man er den eneste, der går i næsen nu på det tidspunkt. Ja, det er lige præcis. Man er den eneste, der kan blive stoppet, hvis det skulle være. Ja, den gør noget, det er bare. Så må man bare lade være. Ja, det er det, der går ved. Nej, jeg har ikke engang købt cykel. Det er jeg glad for med motorcykel. Det skal du også huske at lave med din skrift, det købscykel. Jeg har da også det herude i bilen. Jeg ved Jeg ikke. ligger i Handsrum
Jeg mener, at det skulle Så være skal lidt. min ligge et andet sted i bilen, så man ikke tager det sammen, og så kommer den anden. Bare sige, den er gammel, jeg har jo givet den der. Det er vigtigt. Jeg får den taget, så det er sådan. Jamen, det er også bare det, at prøverne bliver inddraget. Ja, det er noget, så må vi til. Jeg tror, der er på bare noget, der siger, bare hjælp om job. Du kan tjekke den, når du kommer hjem. Ja, det kan jeg bruge hjem. Ja. Du bare ikke på et eller andet 092. Ved den ikke? Den her? Ja, ikke på. Ja, det skal du. Ja, det er. Den skulle næsten ikke have lavet om. Det var... AK 092 eller 18092 eller AK 18092 092. Nej. Jamen, det står på købstedet på her. Du ved det? Ja, det gør det nemlig. Jeg tror, det er 18092 eller AK. Varm. Hvad siger du? God ting, vi har advaret de andre. Ja. Ja, det er et blumsk sving, der er det altså. Ja, det er sgu så. Ja, når man også kører sådan der, så bruger den jo også mere. Ja, det er rigtigt nok. Det skal jo ske, ikke? Men det er jo fristende, når den kan, ikke? Jo, det er. Det er sgu det. Den er også snart på kvalitet. Ja. Den er færdig lidt hurtigere, end da jeg fik. Eller da jeg fik den, eller hvad der hedder. Ikke, jeg fik den overtog. Ja. Og lidt langsomt. Så var det hjælp at gå sådan af ud. Det lyser heller ikke mere, det der med, så... Nej, det har den slet ikke gjort, mens de der altså... Det var lige en gang efter mig, men så slå det hurtigt. Meget heldigt. Men det har været en systemfejl, tænker jeg. Ja, altså det er Lasse, der var mig, der kommer til at ramme det til. Ja, det kan være, at du har det der, du drejede på rettet, kan du huske det? Ja. Det kan have været det. Men det kan også have været nedenunder, at der sidder nogle ledninger under sædet. Nej, det er til varme. Jeg ved det sgu ikke, man. Det hele er forbundet. Som du kan se under Citroënen, de ledninger, der sad der, de gik jo ind til savestyring og hele systemet. Ja, sindssygt. Så jeg tror ikke, det holder ikke. Ja. Ej, nogle gange, ja. Jeg havde det. Rigtig skarpt, men det er også fordi, man er på narko, så må bilen er større. Ja. Så skal lyset sgu skarpere. Ja. Jamen, jeg har... Jeg lader mærke til lyskryds. Det er grønne lys der. der... Det røde må køre op mod det. Det kan være med styre på det, mand. Jeg synes faktisk, at der er nogle steder, hvor der er så mørklagt, hvor der står, det eneste, der er belyst, det er lyskrydsene. Så synes jeg altså, man burde sænke den lidt om natten, Ja. så de ikke blænder på den måde. Jo. Nå, det er designet på. Nej, jamen. Ja, vi ses kraftigt med hun, ikke? Okay. Det var sgu da hyggeligt. Ja, det var. Og husk dine adapter og de slags. Ja, godt. Ja. Stille.